Hej og velkommen til denne her video. Jubi! I dag sidder jeg foran mit setup, og det er simpelthen fordi, at i dag skal jeg opgradere mit setup. Men jeg skal have opgraderet mit setup i dag med at have fået sat en til, at de her kabler skjuler op under mit skrivebord. Den er med til den, der allerede sidder derunder, fordi så kan jeg få den der for længere, den er over ved siden af min computer. Den sat under bordet, så den ikke fylder, og så skal jeg have opgraderet. Eller så skal jeg have sat sådan noget Philips Hue-lysstrips herop, som der er 2 meter, som der skal gå hen bag ved mit skrivebord, altså fra sådan på kanten bag på mit skrivebord, som det kommer til at lyse ind på væggen og så op. Det kommer til at se rigtig sejt ud, vil jeg tro. Og så skal jeg også have opgraderet min musemod, fordi det var jo denne her musemod, jeg fik i julegave her. Jeg har bare ventet med at så opgradere den, fordi at jeg jo alligevel skulle have det LED på, at den der ledningsholder på, så kunne jeg lige så godt vente og så rydde det hele, til min far kommer her i aften, og så lave det lækkert med kablerne og sådan noget på en gang. Så det er simpelthen det, der skal opgraderes ved mit setup i dag. Så det bliver det skal nok blive mega lækkert. Men inden vi lige går i gang, så vil jeg lige sige tak til dig, Jan Hansen, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder rigtig meget for mig, så tusind tak for det. Og så skal jeg også lige sige tak til dig, Jax Vlogs, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder rigtig meget for mig, så tusind tak. Så hvis du vil hjælpe mig til mit mål om at ramme de 1000 subscribers, og ellers så bare komme op på de 500, så skal du gå ned og gøre den røde subscribe-knap grå, og trykke på den lille ringeklokke, for så får du notifikationer hver gang, at jeg uploader en ny video. Men lad os gå i gang med at få ryddet mit skrivebord. Altså, jeg skal have ryddet det hele, altså på nær mine 3 computerskærme, og den arm, de er på, altså mit ring light, fordi det bliver for besværligt. Men alt andet som tastatur, musemåtter og sådan noget, det skal fjernes, og så skal jeg jo ikke bruge den der musemåtte mere. Så sætter jeg den nye til, så det skal nok blive fedt. Så jeg går i gang med at fjerne nogle af tingene nu. Det var min SD-kortlæser, det her. Så en ny trick. Modtager til mine høretelefoner. Vigtigt. Og så batteriet sæt. Kan jeg lige komme herover og lægge. USB-hub. Prøv at se her. Det er det, jeg mener med, at jeg skal have en ny musemod. De her pletter her, ikke også? Jeg ved godt, at nogen de vil bare sige, at dem kan man vaske lige så forsigtigt i dag eller sådan noget. Men det har jeg prøvet. Det kan man bare overhovedet ikke. For selvom jeg gør det, og jeg krasser dem af og sådan noget, det er sådan noget, man skal krasse af-agtigt. Så selvom jeg gør det, så en uge efter jeg har gjort det, så er det kommet tilbage. Og så hver gang jeg kommer kørende med min mus oven i det her, så sætter musen sig nærmest fast, og den er meget hård at køre rundt med og sådan noget. Og det er jo ikke i Minecraft eller sådan, hvis man lige hurtigt skal løbe væk fra en zombie eller sådan et eller andet. Eller GTA eller sådan noget. Så det er derfor, jeg simpelthen har købt en ny musemod. Den her, det er også plastik. Den anden, det er sådan en stofmusemod, selvom der er lys hele vejen rundt i kanten. Så den glæder jeg mig til at komme af med. Så det er simpelthen derfor, jeg har købt en. Jeg har ønsket mig en ny en. Så tager vi lige strømmet her. Jeg tager også lige mit webcam, bare ligesom det ikke lige pludselig ryger ned i hovedet på en, og at vi skal til at rykke skrivebord og sådan noget. Sådan der. Så kom det i hvert fald af. Oplader til cam. Strøm til ring light, meget vigtigt. Og så det, vi skal have skiftet ud. Min musemod. Prøv lige at se den bag på os. Den er bare helt. Og man kan ikke engang puste af. Jeg ved ikke, om man kan. Man kan ikke engang kratte af. Det sidder åbenbart fast. Så den skrider sådan lidt. Så det. Jeg smider den ikke ud i musemåtten, men jeg lægger den ind i en af mine elektronikskuffer, hvor der er plads. Bare som reserve, ikke også? Så ligger vi der. Når jeg også ligger der en møtrik her. Det er fra min mikrofon, så den har jeg ikke lige fået sat ordentligt på. Den har jeg ikke lige fået sat ordentligt på, den møtrik. Kan lige ligge der. Og så er det faktisk nu, at nu skal jeg ned under mit skrivebord og få løsnet alle ledningerne og sådan noget, som jeg kan få. Så det er også nu, jeg har
stræber mit internet, fordi det skal flyttes, fordi så er det, når jeg skal have den der Go XLR mixerpult, så vil jeg have den til at stå der, fordi det er der mest af plads til den. Og nu når jeg, den der forlængerledning derhen ved siden af min computer også kommer ned under mit skrivebord, så kan router, ekstern harddisk og Philips 7-modtager og Sonos-modtager komme over på højre side og stå i stedet for. Og så er der plads til den der Go XLR mixer. Så det er jo, så det er også derfor, at jeg skal have gjort det her, inden jeg køber, begynder at købe mixerpult og nye mikrofoner og alt det der, fordi ellers så er der sgu ikke plads til det. Så det er godt, jeg får det gjort nu. Så jeg justerer lige højden på kameraet, og så vender jeg tilbage. Så vi skulle komme ned under mit skrivebord, og jeg kan lige til at starte med at se, der ligger en læbepomade. Den er blevet fedtet, for ikke blive. Men der er også beskidt under mit gulv. Det skulle jeg nok lige have støvsuget før, men det gør jeg bare bagefter. Det er meget nemmere at tage ud, end men når jeg skal have det sat tilbage og lade det lækkert, så bliver det besværligt, især når det er sådan nogle store stik her. Så bliver det endnu mere besværligt. Så strømmede i hvert fald til den ene skærm væk. Men jeg tænker, at det her det bliver lidt for lang tid at filme og sådan noget, så jeg vender tilbage, når jeg har fået løsnet alle kablerne og sådan noget. Så er der støvsuget. Så er hele mit setup blevet fjernet, kan I se her. Nu er mit skrivebord fuldstændig clean, eller ryddet. Altså lige på, nu er der kun skærmene og ringlightet tilbage, og så har jeg virkelig kablerne rundt om min skærm, kan I se her, og så ringlight der. Og så ellers så har jeg brugt noget plads på mit skrivebord her, og på min gamerstol, kan I se her, der ligger lidt forlængerledning og sådan lidt rart. Og så resten af tingene ligger herover på min seng, kan I se. Så det er rigtig dejligt, og nu er klokken 17.05, så der er sikkert ikke så lang tid til, vi skal have aftensmad. Vi plejer at spise en 5:30, og så kommer min far her ved 7-tiden, 6:30 eller sådan noget, og så skal vi lige have rykket mit skrivebord lidt ude, så han kan komme til at klistre noget LED-lys op bag på mit skrivebord, altså sådan på den her bagside her også hele vejen. Derfor så lidt ud til siderne, fordi den er 2 meter, så den er lidt længere end mit skrivebord, men ja, den skal sidde sådan bag på. Og så skal jeg også have pakket min nye musemod ud og sat den til, og sådan lidt hvert. Vi skal sætte den der ekstra kabelskjuler på, som der kommer 2 af sådan nogle kabelskjuler op under mit skrivebord, i stedet for kun én. Og så har jeg også lige skrevet til min far for noget tid, lidt tid siden, om han ville tage et par søm og en hammer med eller sådan noget, fordi at man kan jo hænge min router op på en væg, så det tænker jeg, at jeg gerne vil, fordi så sparer jeg også lidt tid, eller lidt plads hedder det. Så den tænker jeg, at den kan måske komme her og hænge eller sådan et eller andet, eller op over min computer eller et eller andet, hvor den ikke er så synlig, og så kan kablerne sådan hænge ned langs ved væggen. Så det har jeg ikke fået svar på endnu, om han tager det med, men det håber jeg, at han gør. Og så nu når der ikke er noget på min skrivebord, så kan jeg faktisk godt måske se, hvor beskidt det er. Prøv at se, der ligger lidt forskelligt på her. Det er ikke så tydeligt, eller det er ikke så meget, men jeg tænker lige, at jeg kan ud og så finder en våd klud og tør mit skrivebord af, så kan jeg også lige få tørt lidt af min computer af og min computerskærm af her. Også fordi der, hvor på bagsiden, der hvor LED-lyset, det strippen skal sidde, der skal man tørre af først, fordi så klæber det der tape, som der sidder bag på lysstriben bedre, end hvis det ikke er en ren overflade. Så det vil jeg lige få gjort nu. Så har jeg fået tørt mit skrivebord af, og jeg har fået tørt lidt af min computer af, sådan frontdelen af min computer og sådan her på toppen. Og så har jeg også fået tørt mine tre skærme af. Så det var faktisk rigtig fedt. De var også blevet okay støvet at se på. Og det virker faktisk, jeg troede faktisk, før så havde jeg taget en våd klud til mine tre skærme, altså bare sådan fugtig, og så klemme alt vandet ud, som den bare lige var fugtig. Og så tænkte jeg, at så ville jeg tage en klud, som der bare var tør for at tørre efter. Men det var faktisk overhovedet ikke nødvendigt, kan I se her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men de er faktisk blevet mega pæne nu at se på de her skærme her. Sammen med et skrivebord og min computer. Så
det er jo faktisk mega lækkert. Og far, han har lige skrevet til mig, inden jeg startede optagelsen. Han sendte bare lige en tommel op, så det betyder vel, at han tager hammer og søm med. Så det er jo bare lækkert. Så får jeg måske min root op i dag, så det er mega lækkert. Så nu er klokken 17:19, så nu er der nok ikke så lang tid, vi skal spise. Og så kommer min far ikke så lang tid efter, vi har spist sådan ved 6:30-7 plejer han at komme her. Og han plejer faktisk ikke at komme om aftenen om tirsdagen. Det er om torsdagen, men det er fordi han ikke skal arbejde her om aftenen om tirsdagen, fordi de er ved at få lavet gulv eller sådan et tag eller sådan noget. Så det er rigtig fedt. Så vi ses, når min far han er kommet. Jeg har lige lagt min musemot i en skuff, altså min gamle musemot, den som jeg ikke skal bruge mere. Så nu ligger den her, I kan se. Det her, det var den gamle musemot, jeg har brugt fra Razer af. Og beklager, hvis lyset der er lidt dårligt. Jeg kan ikke tænde lyset, fordi ja, jeg har jo dræbt strømmet til Philips Hue, så jeg kan heller ikke tænde det via min telefon, så ja, men det er fint nok, så nu er jeg da kommet i vejen med den musemot, så nu ligger den ikke og flyder, så det er dejligt. Og så her imens, at vi venter på, at min far han kommer, så vi kan sætte alt det op, så skal jeg lige sige tak til dig, Sillebob, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder sgu rigtig meget for mig, så nu er jeg kommet op på 463 abonnenter, så det går fremad imod de 500, så det er mega fedt. Så har vi fået spist aftensmad, og vi fik medisterpøls, det var sådan okay fint, og så bagefter så var der lige en burger, jeg kunne få med bøf i, så det var nu lækkert nok, men jeg skal lige have åbnet den her Philips Hue her på 2 meter, som den er klar til, når min far kommer og tænker, at det er en god idé. Så lad os lige få åbnet den. Gør vi lige sådan her. Sådan der. Det var ikke så svært. Og så åbner man den faktisk bare sådan med, at man tager den op her, og så... det var så på hovedet, men okay. Og så er lysstriben her 2 meter, og så er omformeren her i midten, kan I se. Hvis vi lige kan få den sådan der. Det var noget pap, det var bare lige nede på gulvet. Men så sådan her ser den simpelthen ud, så er der sådan en forlænger her på til, som man skal stikke ind i stikdåsen ting noget, og så skal den sidde sådan her, så tager man det der tape af, og så klister, eller det her noget af, og så klister det. Ej, hvor smart. Og så røg der lige noget ned, den her man så stikker, nej det er det ikke, fordi den er rund. Så stikker man den ind i den her, og så burde der meget gerne følge noget strøm med. Følger jeg i hvert fald en kasse med her, så hvis jeg åbner, så lige præcis, der var en ledning her, og der var sådan en ting her, og endnu en ting her, det er til, hvis man ikke bor i Danmark, det gør jeg så den skal jeg ikke bruge. Og så følger der det her til, så det her til at stikke den her, fordi den er flad her, så tager man den her, og slider ind her, og så siger den klik, og så skal den her ind i stikkontakten, og så skal denne her ind her, og så skal den her sættes ind her, og så sætter man bare den her i stikkontakten, og så burde den begynde at lyse, og så kan man jo, det er jo Philips Hue, så man kan styre den med Hue-appen, så man kan skifte lave alle mulige sjove farver, man kan få den sat op til Google, så man kan sige, hey Google, tænd lysstrip. Ja, det var derfor jeg sagde stille, men hun hørte det alligevel. Men så siger man bare det der, og så ved at kalde min for skrivebord, fordi den skal om bag på min skrivebord, og så siger jeg bare Google, tænd skrivebord, og så det der hater, og så ja. Og så kan jeg skifte farve, få den her til at skifte farve, og sådan alle mulige farver, som rød, lilla, sådan. I ved hvordan det fungerer, fordi det fungerer ligesom mit lys op i loftet, fordi det er også Philips Hue. Så det er mega fedt, at jeg har fået sådan noget lysstrip, der skal om bag min skrivebord, så det er fedt. Og det her tape, der sidder bag på det her lysstrip, det er 3M tape, har jeg hørt på nettet, og det skulle være sådan noget mega kraftigt tape, så det er mega fedt. Men jeg er lige her ved en stikkontakt næsten. Skal vi ikke lige prøve at se at slutte strøm til den og se om den tænder? Er I klar? Hold da kæft, hold da helt op. Prøv lige at se, nu ved jeg ikke om det flimrer for jer, men prøv lige at se, hvor det lyser sgu da kraftigt op. Og så kan man jo justere lysstyrken i Philips Hue appen, så det er faktisk mega fedt det. Hold da kæft, det var godt nok kraftigt der lyser, men det er jo så også Philips Hue. Så det, hold da op, det er kraftigt, men det er så også Philips Hue, så det er mega fedt. Så er min far kommet, og nu min router faktisk kommet op og hænge. Prøv at se. Nu kan jeg ikke finde, der var den. Okay. Så er der kommet sådan to skruer i, og så hænger den der, og så går ledningerne ned.
ned fra og så op, det er faktisk ret smart. Så, fordi så ser det ikke, så går det ikke ud fra siden af, som det gjorde før. Så det, og så gemmer min computerskærm den også lidt af vejen, routeren, og så optager den heller ikke plads på mit skrivebord mere. Så det er rigtig dejligt, at den er kommet op og hænge. Jeg er bare så træt i mine fingre der. Så er mit LED-lys blevet sat op her, kan I se, så det bliver rigtig godt. Min kabelholder er også kommet op, kan I se, så det er rigtig fedt. Og min router hænger stadig her bag min skærm, så det... Ja, tak til far for det. Det er rigtig hyggeligt og mega fedt, så det er rigtig fedt, at det kommer op. Så er LED-lyset blevet sat på mit skrivebord. Det ser simpelthen sådan her ud. Nu er det godt nok slukket, men det ser sådan her ud lige nu. Så kører det sådan. Så er tapen, eller LED-lyset der, og den er på den samme side derover, altså sådan, sådan de lige over for hinanden og sådan noget. Så det er rigtig fedt, og så skal den her jo sættes i strøm, eller til stikkontakten. Så det er rigtig dejligt, og tak til far, fordi han vil hjælpe og sådan noget, så det er rigtig fedt. Så er min far gået, og nu, ja, han fik sat alt det der op som LED-lys og kabelholder, og han fik sat min router op og hænge på væggen. Så nu har jeg to af de der kabelholder under mit skrivebord, kan I se. En kabelholder der, og der, og så er routeren, så hænger routeren her bag på væggen bag min computerskærm, og så LED-lyset her, det går derfra, så slutter det derhen omkring, og så er der strøm her til LED-lyset. Så det er rigtig fedt. Nu er klokken 19:56, om 1 time og 4 minutter, så klokken 9, og så lige ind til klokken den 9, fordi det der, jeg skal begynde at gå klar til nat og sådan noget, så kan jeg lige rydde med det her setup noget, inden klokken den 9. Jeg skal i hvert fald lige have ryddet min seng, kan I se, fordi ellers så kan jeg jo ikke ligge mig i min seng og sove, når der ligger ting i den, så det nu vil jeg lige få, og så skal jeg også lige have pakket min musemåtte ud her, det tror jeg faktisk jeg vil gøre til at starte med, fordi så er det lige, så kan jeg lige få gjort det, fordi det er jo sådan en, der fylder hele mit skrivebord nærmest, det er nok smartest lige at få gjort det, jeg skal lige have flyttet de her kabler her fast, så den vil jeg lige se at få pakket ud og få sat til. Så er musemåtten blevet sat til på mit skrivebord til min computer, kan I se her. Den ser simpelthen sådan her ud, den nye musemåtte. Altså så skal der ligge mus og keyboard på, ikke også? Så den er rigtig fed, den musemåtte, og så kommer der jo selvfølgelig lys i de her lys nogle hernede, kan I se. Og så er logoet med SteelSeries lige på den her ting, som ledningen sidder fast i. Så det skal nok blive mega dejligt, så nu vil jeg lige få sat lidt flere ting til inden klokken den er 9. Så har jeg fået sat lidt flere ting til, eller jeg har faktisk ikke fået sat så meget til. Jeg har lige fået sat mit tastatur til her, kan I se, det ser rigtig fedt ud. Og så har jeg fået sat det vigtigste til. Jeg har fået sat mit internet til igen. Så nu hænger det på væggen, og det ser rigtig godt ud med kablerne, fordi de går jo nedad nu, i stedet for ud til siden, kan I se. Kan I se her? Lige indtil videre, så går der to kabler ned. To kabler ud af min router. Kabel til den router, som der er ude i mit køkken. Altså den, som der var der oprindeligt. Og så internetkabel til min computer, tror jeg der. Så det er mega dejligt. Og det var faktisk der, hvor jeg lige skulle have monteret min musemåtte. Der første gang, så kom jeg til at vende den på hovedet, fordi den så lidt mærkeligt ud, og så tænkte jeg, fedt, ledningen den er mere end rigelig. Men så var det, fordi jeg havde vendt den på hovedet, og så det der SteelSeries logo, det kunne man ikke se, og det så også lidt mærkeligt ud. Så ja, så den har jeg fået vendt om, så det er rigtig fedt. Men en anden ting, som jeg også lige har fået gjort, det er, at jeg har fået velcroet min ledning til mit tastatur fast til min skærmmonitorarm, kan I se her. Fået sat rundt om min skærmmonitor med rød velcro, ellers ville den ligge sådan ret meget ud og sådan fylde og sådan. Og det var faktisk lidt irriterende at se på, men så kom jeg heldigvis i det tanke, om jeg har en masse rødt velcro. Så det, og der var heldigvis lige et stykke, der var klippet af fra sidste gang, jeg brugte det eller sådan noget. Eller sidste gang, der jeg lavede mit setup om, åbenbart. Så det er rigtig fedt. Så det, der ligger en masse ledninger her, og der ligger lidt mikrofon der og sådan lidt værd. Og så det røde velcro der, og sådan en saks der. Fordi det skal man jo bruge for at kunne klippe velcroet af, og sådan det stykke, man skal bruge. Og så ligger ledningen her til mit LED-lys, eller LED-lysstrip lige her på mit bord. Og så har jeg hygget mit skrivebord ud fra væggen, som jeg kan komme til at sidde om bag mit skrivebord. Og så er der ledning til computeren, der hænger på skabet, og så netværksledning til computeren hænger på skabet. Så ja, det... Så jeg har lige fået snakket med min mor, det plejer jeg gør jo bare altid her.
om aftenen, det er begyndt på. Og så kommer hun faktisk her i morgen, hvor det er onsdag den 12. januar. Fordi mig og så min mor, så vi skal have sådan et eller andet møde, for jeg synes, det er ret kedeligt at være på Gimle og sådan noget. Så. Fordi jeg synes mere, jeg falder i søvn, når jeg er på Gimle, for også når jeg får fri, kvikker jeg op. Men når jeg er der, så bliver jeg mere træt og udmattet og sådan noget. Så. Og det er ret kedeligt, så jeg keder mig næsten hver dag. Så. Ja. Men jeg er kommet i nattøjet, og klokken den er 21:29 om aftenen, så om 31 minutter, så klokken 10 om aftenen. Så jeg vil faktisk bare sige, at vi ses i morgen, til at jeg får forhåbentlig lavet mit setup færdigt. Så er det en ny dag, og det er onsdag, og vi har næsten lige holdt det der møde der, og jeg har lige fået sat min ene computerskærm til min computer. Så det er mega fedt, og hvis I kan høre nogen, der snakker, så er det fordi min mor, hun er jubi, så. Men jeg har lige fået sat min ene computerskærm til min computer, og så er det bare alt det her, jeg skal sætte op i dag. Alt det, som der ligger inde på min gamerstol, og mus og sådan lidt af hver, og kabler til skærmene og alt det der, så. Det skal jeg bruge min onsdags fridag på at få sat til. Så må jeg bare se, om jeg kan få det sat op inden det bliver eftermiddag, eller altså, hvor lang tid det kommer til. Det skal jeg tage i gang med at bruge for at få sat op. Så har jeg fået sat to af mine computerskærme til, og der er strøm til, og min computer den lever. Beklager, det larmer lidt, det blæser i min computer. Dem skal jeg også have skiftet ud på et eller andet tidspunkt. Men det er rigtig fedt, og nu når jeg tænder min computer, så er min nye musemåtte også i live. Prøv at se, det her det er min musemåtte her. Og så er lige plads til musen her, den ligger der. Og så ellers så den der skærme tænder, den der tænder, så må jeg bare lige at connecte den der. Så det skal nok blive dejligt, når det bliver færdigt. Så har jeg fået connectet alle tre skærme, og det virker, kan I se her. Så det er mega lækkert, og min dejlige flotte nye musemåtte ligger der og lyser flot. Så den skal jeg bare lige have indstillet til, at den lyser rød på et tidspunkt, når jeg får sat min computermus til. Men det tænker jeg, at jeg gør til sidst, fordi at så er der ikke noget, som der ligger oven på ledningen på min mus, når jeg skal bevæge den rundt på musemåtten og sådan nogle ting. Så jeg vil lige lave lidt videre på mit setup, og så her, når klokken den er 12, der er 29 minutter til, så skal have noget så tager jeg noget frokost. Så jeg vil lige få lavet lidt videre på det her setup her. Så har jeg fået sat lidt mere til, eller jeg har faktisk kun lige fået sat en ting til. Jeg har fået sat min modtager til Sonos op. Den står bare lige der lige nu. Og så har jeg fået lavet lidt om på nogle ledninger, altså ryddet dem, fordi ledningen, der gik op fra mit webcam, den ledning, der giver mit webcam i strøm, den skal jo gå derfra, og så hele vejen ned til en stikkontakt, og så førhen der stod den, der var den virkelig sådan mega sådan ikke så salgkønt ud, så jeg har rykket den lidt tættere på. Så jeg har rykket den lidt tættere på den her ringlight arm her, så den går lidt mere lige ved. Så det skrider jeg da heldigvis fremad med det her setup her, men I kan godt se, jeg mangler alt det, som der ligger på min stol her. Jeg mangler alt det der, og så mangler jeg min mikrofon og sådan lidt, hvad der så min USB-hub, som der ligger der. Men nu er klokken 12:03, så jeg vil lige snuppe mig noget frokost. Så er der frokost, en burgerbold med frikadeller, ketchup og så iste. Ej, hvor lækkert. Så har jeg fået spist og drukket en iste, så det var lækkert nok, og nu skal jeg i gang med at sætte resten op. Der er stadig en del, men der er ikke så meget tilbage heldigvis. Og så på den forlængerledning, der sidder under mit skrivebord lige nu, der er tre stik tilbage, og jeg har tre ting, der skal sættes i stik, men så har jeg også lige en ekstra forlængerledning, den der hvide en, og det var jo derfor, at jeg købte en til kabelholder, fordi at som den også kan komme ned under mit skrivebord og ligge, som den ikke skal fylde på mit skrivebord. Og jeg kan allerede se nu, der er overhovedet ikke nogen kabler i vejen på mit skrivebord. De eneste kabler, der faktisk sådan cirka kommer til at være på mit skrivebord, som man kan se, det er kablet fra mit tastatur og min musemåtte og min computermus. Så tre kabler, og normalt så plejer det at se meget mere grudet ud med kablerne og sådan noget. Som, altså, så det er jo super fedt, så er det også nemmere at komme til at tage bordet af på mit skrivebord af og sådan noget. Så det er rigtig fedt, men der kommer stadig ting til at stå derpå, så min
ekstern harddisk og modtageren til Philips Hue og sådan noget. Så det er rigtig fedt, men det, jeg kan allerede se det nu, det har hjulpet så meget, jeg har fået endnu en kabel backup. Og at routeren den hænger på væggen bag min computerskærm nu, det har virkelig også gjort noget for pladsen, fordi førhen der stod den jo derhen på venstre side, det gjorde min Sonos modtager også min Philips Hue. Men nu når at forlængerledningen den ikke skal ligge der, så kan de jo stå derovre, så er der plads til, når jeg får købt den der Go XLR mixerpult til, den skal stå der. Så det bliver rigtig fedt, så jeg har jo lige fået sat resten til, og så skal jeg også lige have sat min LED-lysstripper. Her kan I se, det er den ledning der, så det skal nok blive mega fedt, når den bliver sat op. Så har jeg lige fået sat min Philips Hue lys til, altså min LED-lysstrip, som der sidder bag på min skrivebord til, så nu, og jeg har også fået det koblet op til Google, så nu kan jeg bare sige, hey Google, sluk kontor. Det var så ikke lige det, men for at man kan se det bedst muligt, så skulle jeg lige slukke loftlyset, og så siger jeg, hey Google, tænd skrivebord. Og så er der bare lys. Og selvfølgelig er det rødt. Så alt på min skrivebord det er rødt. Lige på undtagen min musemod, men det skal lige ind og have ændret i SteelSeries appen. Men nu har jeg fået LED-lys, og prøv lige at se, hvor lækkert det egentlig talt er. Nej, hvor er det lækkert. Og det lyser også sådan på kanterne, så når prøv lige at se ned under mit skrivebord, det ser altså også bare lækkert ud. Og ned på mit gulv, der lyser det også rødt. Og det, ja, det er bare vildt lækkert. Og det lyser faktisk også rigtig meget hen på siden af min computer, kan I se. Så det er mega lækkert, så nu sidder der lige den der Philips Hue-box, altså modtageren, som der registrerer, når det tænder og slukker, sidder lige sådan her på siden af, men den lægger man ikke rigtig mærke til. Den lyser så også rødt, så det som fint, når der er lys på og sådan noget. Så det er mega lækkert, at jeg endelig har fået LED-lyset bag mit skrivebord. Det har jeg godt nok også tænkt på i lang tid. Og det ser bare, det ser bare rigtig lækkert ud. Og så min computer lyser rød, mit tastatur lyser rød, min mus lyser rød, og min musemod lyser snart også rød, og det er bare så alt bare rød, og mine tre skærm der er jo også rød på, så det er jo bare lækkert, når man, jeg vil lige få sat resten af tingene til, som mus og sådan noget til, og så er jeg færdig heldigvis. Så er jeg blevet færdig med at sætte de sidste ting og slutte dem til mit skrivebord eller til mit setup, og det er simpelthen bare blevet så mega pænt. I kan lige se det her i baggrunden af mig med det der LED-lys og så kabel, den ekstra kabelbak, det er simpelthen blevet så godt, og nu er der nærmest overhovedet ikke nogen kabler til syne. Der er kun lige nogle få på mit skrivebord, men det er jo det er så til faktisk kun til musemod, tastatur og mus. Man kan se også til min mikrofon selvfølgelig, og så kan man se lidt bag min skærm, men det er ikke så galt. Så det blev mega pænt, det kan I se her. Sådan her ser mit setup simpelthen ud nu, med den lange musemod, som jeg har fået til at lyse rød. Ej, hvor lækkert. Og så det røde LED-lys, det er mega lækkert, og så har jeg fået lavet lidt med kablerne om bag min skærm. Det ser lidt, de er lidt mere ned den her gang, men det ser fint nok ud, tænker jeg. Og så ned under min skrivebord, det er simpelthen blevet så pænt. Prøv at se her. Nu er der jo kommet to af de der kabelskjuler op, så nu er det bare blevet ekstra pænt, og der er overhovedet ikke nogen ledninger, der er stikket ned, lige undtagen den der, men det er til min, det mikro, det er ledning til min mus, computermus, den tænker jeg, at jeg gerne lige vil have, den gerne må hænge der, fordi hvis du nu, at jeg kommer til at bruge mere ledning, end det var nødvendigt, så kan jeg hurtigt lige få noget mere op. Så ja, men det her, det var simpelthen min video, hvor jeg opgraderer mit setup. Så det er mega lækkert. Så nu er jeg faktisk næsten færdig med at opgradere mit setup, tænker jeg. Det eneste, jeg faktisk bare lige mangler at opgradere til mit setup, det er mit lydudstyr. Altså sådan, jeg har planer om nu. I kan jo godt se her på min venstre side, der er der tomt nærmest. Der ligger jo kun lige en ledning fra min musemod i vejen. Men ellers så er der tomt, og det er der simpelthen fordi, at for det første, det var jo der min router og sådan, den stod inden jeg gik i gang med alt det her, og min Sonos modtager og alt det der. Men nu min router jo kommer om bag min skærm og hænger, prøv at se her. Nu hænger den jo her på væggen her, og så går ledningerne nedad i stedet for sådan ud til siden. Og så står min ekstern harddisk der, og Stream Deck og modtager til høretelefoner og Sonos box modtager. Så det er rigtig fedt, men grund til at der jo skal være en ledig plads derover på den venstre side af min skærm, altså derover, det er simpelthen fordi når jeg skal opgradere mit lydsetup, så skal jeg jo have den der 7SM7B, og det kræver en mixerpult. Og det der, der er det eneste sted på mit skrivebord, der sådan rent faktisk er plads til en mixer, og at jeg tænker at det vil se pænest ud, så det er derfor at der ikke skal være noget på den side. Der kommer til at stå en Go XLR mixerpult på et tidspunkt. Der
der går ikke super lang tid. Jeg skal lige have spare op til et nyt kamera først, før jeg begynder at tænke på at spare op til de ting. Så ja. Men det her, det var simpelthen min video, hvor jeg opgraderer hele mit setup med lys, ekstra ledningsholder og ny musemod. Så det er mega lækkert. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her opgradering af setup video her, så må du gerne like og abonnere til min YouTube kanal og skrive kommentar. Så ses vi i min næste video. Men indtil da, så hej hej!